Fastelavn i Danmark, det er jo en fantastisk tradition. Vi klæder os ud, og ikke mindst, vi spiser en rigtig masse, fordi vi forbereder os på vores faste. Og inden de ting, vi spiser, det er fastelavnsboller, og skal du se, hvordan jeg laver dem? Undskyld. Til fastelavnsboller, der bruger jeg samme dej som til min kagemand og min kanelsnegl. Start med at smelte smørret. Det må endelig ikke blive for varmt, så lidt varmt som muligt, for at du kan smelte det. Nu er det næsten smeltet, og så tager jeg det af. Så er det ikke så vigtigt, hvordan vi gør resten. Mælket først eller gæret først, det betyder ikke noget. Æggene i. Samler alle de kolde ting og de våde ting op i rørskålen. Sukker. Kardemomme. Og så cirka 2/3 af melet. Nu kommer jeg så smørt i, og hvis det så er en lille smule varmt, så gør det ikke så meget, det slår ikke gæren ihjel. Det må ikke være alt for varmt, det skal altså helst være håndvarmt. Og så er det sidste mel. Og så skal det ældes. Men til fastelavnsboller, der skal det ældes lidt bedre end til kagemanden, fordi det skal ikke gå fra hinanden, når de hæver op. Dejen ud på et mildækket bord. Og her der har smørt været lidt for varmt, da jeg kom i, så bliver dejen sådan lidt mere fast i det. Men det virker stadigvæk. Samle det til en kugle ved at folde det ind i sig selv nede i bunden. Hvis du har set nogle af mine andre bagevideoer, så ved du, hvad jeg mener. Sådan vi lige får spændt overfladen op. Og får en ensartet størrelse at arbejde med. Og det er cirka så stor, jeg skal have den. Det har jeg målt. 40 cm. Og jeg starter med at køre 4 hjørner ud. Den skal være firkantet, så er det nemmest at starte med hjørnerne. Og så ruller jeg bare på normal vis. Og den skal være 40 cm, fordi den skal deles op i 4 gange 4 strimler. Og så kan de være 10 cm hver. Sådan. Ruller jeg lige lidt større, og så slår jeg den kanten flad. Sådan at de 16 tern, jeg får ud af det, de bliver så stor eller så ensartet som overhovedet muligt. Så deler jeg den op først på midten. Og den deler jeg op på midten og på den anden led. Og så har vi 16 lige store tern. Jeg er ikke helt så omhyggelig her, som jeg burde være. Så kan du se, der er nogle af dem, der er blevet lidt længere, end de er blevet brede. Så må man lige rulle dem, så det passer. Og så en god halv spiseskefuld creme med top. Samle hjørnerne. Alle hjørnerne. Klem dem sammen. Og så de små hjørner, der er kommet efter det. Dem klemmer vi også sammen. Og så er vi det samlet i en cremetæt pose. Og så vender vi den om. Så ryger cremen ikke ud, når vi bager det. Stort set ikke. Det kan godt ryge lidt alligevel. Det gør ikke så meget. Jeg viser lige en gang til. Samle hjørnerne. Og sørg for ikke at få cremen til at ryge ud. Det er derfor, det er vigtigt, at de er 10x10 cm. Altså presser, hvis de er for små, så ryger der altså creme ud. Mens man står og gør det her, så er det ikke til at arbejde med. Og så ser det sådan her ud. Pænere, hvis du er mere omhyggelig end mig. Nu vil jeg så lave nogle, der er spandauer formet også. Og der tager en remonce af lige del sukker, smør og marcipan. Og så også en god halv spiseskefuld af det. I midten af firkanten. Og så presser jeg spidserne ned i. En lille smule overlap. Næsten ikke noget. Og så presser jeg et hul, hvor jeg kommer fyldt ovenpå. Jeg ved ikke, om man så stadigvæk kalder det fyld eller pynt. Og ikke kom for meget i, fordi så flyder det over, når du bager. Igen, spidserne ned i. Klem det godt ned i, både så det ikke folder sig ud, når du bager, men også for, at der bliver plads til fyldt. Og min favorit, det er faktisk aprikosmarmelade. Sådan. Og
de ser sådan ud. Og sådan, når de er bagt og er kølet af. Og dem med creme i, de ser således ud. De bliver lidt pænere, når de bliver bagt. Jeg slutter så med en hurtig glasur. Vand, flormelis. Og så har jeg sådan en hjemmelavet sirup, jeg har lavet. Kokvand og sukker. Den her, det er en del vand og to del sukker. Og det kan jeg godt lide at slutte af med, når jeg laver en glasur, fordi når den er sådan lidt for tyk, og man skal have den tynd, så er det nemt at komme for meget vand i, så den bliver alt for tynd lynhurtigt. Og den sirup, den gør, at det går langsommere med, at den bliver tynd, så er det nemmere at styre. Men altså, du kan bare bruge vand. Så skal du bare være lidt mere omhyggelig. Og så træk en stribe rundt. Jeg har fået den lavet glasuren en lille smule for tynd alligevel. Dem med creme i de runde, der skal bare en halv teskefuld på toppen, som så bliver fordelt. Og der kan man se, der er det vigtigt, at glasuren ikke er for tynd, fordi så vil den bare løbe ned ad kanten. Det være sådan fuldstændig glaslag tyndt ovenpå. Det er der ingen, der kan lide. Vil du have med kakao? Mørk glasur, så blander du bare noget kakao i, mere vand eller sirup i, indtil det har den rigtige konsistens. Og så kan du pynte med det. Du kan enten kun nøjes med at komme det på, eller du kan lave smukke, smukke mønstre. Jeg skulle nok have hørt bedre efter i håndværk. Men det ender jo alligevel som fastelavnsboller, så god fornøjelse. Ingredienslisten og opskriften, den kan du finde på kvalimad.dk